Velkommen til Damsgaards Karavancenter i Silkeborg. Vi skal her se nærmere på en Adria Adora 563 PU fra 2014. Vognen har en egenvægt på 1270 kg og en total vægt på 1700 kg, som giver en frivægt på ca. 430 kg, hvilket burde være rigeligt for de fleste. Vognen kan bruges både som en fastlæggervogn, den kan også bruges som en kørevogn. Vognen er bygget i glasfiber sider, glasfiber tag, som gør den utrolig modstandsdygtig over for skader. Vi ser over på tilsiden, at der er en serviceluge. Vi har nogle køleskabsribber, ventilationsribber. Vognen står med flot alufælge. En rigtig pæn bagende på vognen med et vindue. Modsatte side af tilsiden, der har vi vandpåfyldning på den faste vandtank. Vi har toiletaftømning, og vi har strømindtag på vognen, og vi har endnu en serviceluge. Så både strømindtaget og toiletudtømningen er på den korrekte side, nemlig modsat af tilsiden. Lad os gå ind og kigge nærmere på vognen indeni. Nu er vi kommet ind i den her flotte Adria Adora 563 PU fra 2014, og i bagenden ser I en rigtig stor rundsædegruppe med et flot søjlebord, som kan lægges ned, og så kan den her sektion laves om til 2 sovepladser. Vi har en vogn, hvor der er rigtig flot træværk, som står i fin kontrast til de hvide låger, og som I kan se, er der overskab hele vejen rundt i bagenden. Der er naturligvis mørklægningsgardiner, der er myggenet, gardiner i vinduerne. Den her vogn har også myggenetdør, som I kan se her. Den har todelt staldørsåbning. Kigger vi i midten, så ser I et rigtig pænt køkken med et Dometic køleskab med frostboks. Der er 2 gasplus, der er køkkenvask med naturligvis både koldt og varmt vand. Masser af skuffer, overskab i køkkenet. Vi har et stort vindue med et dejligt lysindfald. Ved siden af sofagruppen, der har vi en tv-arm. Vognen den står med tv-antenne. Der er en masse panellister herover til at betjene lyset med. Der er el-gulvvarme, eller det vi kalder gulvtemperering. Der er en varm vand i vognen, som jeg sagde. Det her det er knappen til at tænde varmvandsboileren med. Vognen står med Trumas velkendte blæsevarmesystem. Her midt i vognen, modsatte side af køkkenet, der finder vi et rigtig fint baderum med mulighed for brus. Forrest i vognen kommer noget af det, der er mest interessant på en vogn som den her, da der ikke findes mange af den her vogntyper. Og det er, at da det hedder PU, så har den en kæmpe stor fritstående seng, hvor der er mulighed for at træde ud på begge sider af sengen. Der er skabsarrangement i siderne her, der er skabsarrangement hen over sengen. Og vi har nogle højskabe, som man kan se her, hvor der er nogle bøjlestænger også på begge sider af vognen. Så masser af skabsplads og masser af plads ned under den her dobbeltseng til at lægge ting af på. Vognen, som sagt, har faktisk en bredde, en af de lidt større vogne. Det hedder udvendige mål på 2,45 meter, eller det vi kalder en 2,5 vogn. Hvorimod mange andre vogne ligger nede på 2,10-2,20 i bredden. Men altså her får du en stor Adria Adora 563 PU med fritstående dobbeltseng,
glasfibersider, glasfibertag, tv-antenne, blæsevarmesystem, varm-koldt vand. Og derudover så medfølger der også et Isabella Commodore, altså et 3 meters telt i dybden og en Isabella Snowboy. Så drømmer du om at få en campingvogn, der er bred, med en stor dobbeltseng, er det nu, du kan erhverve dig den hos Damsgaards Caravan-center for 159.900 inklusiv leveringsomkostninger. Vi ses!